Kolding Havn ejes af Kolding Kommune og har selvstændig økonomi. Det er den eneste havn i Danmark, der er miljøcertificeret. Havnen er åben 365 dage om året og tjener penge fra skibs- og vareafgifter samt udlejning af arealer og kraner. Havnens 35 tons tunge bugserbåd Kasper fungerer som slæbebåd, når skibe skal assisteres. Yderligere kan du se Kasper bryde is om vinteren, så havnen kan benyttes hele året. Vejeren har en af de vigtigste funktioner på havnen. Her vejes lastbilerne, inden de kører ind på havnen, og igen når de forlader havnen med varer til resten af Jylland. Så hedder den 57680. Den kongelige vejer har også tit opgaver for politiet, når vægten af eksempelvis en bil eller campingvogn skal kontrolleres. H. Daggaard er en international transport- og logistikkoncern, der tilbyder et unikt koncept inden for sø-, bane- og vejtransport. H. Daggaard løser alle logistikopgaver i deres moderne terminaler. Svane Shipping servicerer kunder med totale logistikløsninger fra hovedkontoret i Kolding og afdelinger og kontorer i Polen, Letland og England. Danish Agro-koncernen består af en række agroindustrielle selskaber i ind- og udland. Danish Agro beskæftiger sig hovedsageligt med køb og salg af alle typer produkter, som anvendes i landbruget. DLG-koncernen er et af Europas største landbrugsselskaber og har i dag ca. 30.000 danske landmænd som ejere. Koncernen er også en af Europas største eksportører af maltbyg, sædekorn, foder og brødkorn samt raps. Uniscrap køber og behandler alle former for restprodukter. Varerne udskibes med henblik på genbrug i jern- og metalindustrien. Når du som lystsejler kommer ind i bunden af fjorden, kan du vælge mellem Marina Syd eller Marina Nord, som begge er en del af den samlede lystbådehavn. Herfra kan du fortsætte i robåd, kano eller kajak via åen langs Nordhavnen og helt ind til Kolding Centrum. Kolding Lystbådehavn er en af Danmarks største lystbådehavne. Velkommen på Kolding Havn. Nøglen til grøn transport.